Jeg har aldrig slået nogen ihjel, men jeg er tæt på at gøre det ved mig selv. Gør jeg som jeg plejer, godt med sprut og bajer, så smutter jeg vel nok af mig selv. Men jeg kan stoppe, holde op når jeg vil. En kold tyrker, det er det der skal til. Men det var mig der skød familien i seng. De glattede ud, men jeg pissede på mit hjem. Hallucinationer, lyserøde dæmoner, delirium og depressiv gæld. Men jeg har aldrig slået nogen ihjel. Men de siger, at jeg gør det med mig selv. Men jeg kan stoppe, holde op, når jeg vil. Men hvorfor fanden skulle jeg egentlig gøre det? En flaske ved min seng, en bajer på min bænk. Problemerne, de løser sig selv. Ja, problemerne, de løser sig selv. Så ryd til Hashøj på et antabus. Rejs til Mallorca, få en flyversjus. Nej, jeg har sandelig ikke noget problem. Måske en kraftig øget aggressivitet. Store pupiller, impotent biler. Nøgne nækker dødt i mig selv. Men jeg kan stoppe, holde op når jeg vil. Men hvorfor skulle man egentlig det? For jeg har aldrig slået nogen ihjel. Men de siger at jeg gør det med mig selv. Men jeg gør som jeg plejer, piller, sprutter, bajer. Så smutter jeg jo nok af mig selv. Ja, så smutter jeg vel nok af mig selv. Jeg smutter nok af mig selv.